Jeg kommer til Næstved i dag, og her står jeg sammen med Cola og hans mor, sjælesøster, legekammerat Natalie. Og Natalie vil gerne vide, hvad det der gør, at det kun er hende, der kommer til skade med Cola. Og alle andre gør det ikke. Og det han har fortalt indtil videre er, at han er legebarn, han er sensitiv, når han er kongen. Meget kongen og meget gør tingene på sin egen måde. Og man skal være meget værdig for at have med ham at gøre, for han gider en skid. Og han har også beskrevet, at han er låst i begge ender. Det betyder både på bringen og på korsledet. Natalie har fortalt mig, at der er en, der har været så i gåseøjne dygtig at bedøve ham. Det kan han ikke tåle. Bakker ham med krydsede ben. Han sætter sig ned på numsen, og så har vi et kampproblem nu med lændeproblemer. Er det ikke korrekt forstået, Natalie? Ja. Alright. Den her ting, jeg lærer dig omkring den, jeg er, det er, at jeg afspejler den, du er. Og det betyder, når nogen gør dig fortræd, så kan du bare sådan, nå ja, ja, okay. Der er ikke noget, hvor du selv tager dig selv nok alvorligt. Og det her, det er altså en kærlighedserklæring til dig, når han siger det her. Så længe, at du ikke tager dig alvorligt, tager jeg dig heller ikke alvorligt. Sjovt, det havde jeg faktisk ikke gættet. Er det rigtigt? Ja. Og derfor kommer du til skade. Ja. Og det er jo sådan, wow, skal vi ikke lade være med det? Fordi du er jo nakkeskade. Ja, jeg har givet mig en nakkeskade, ja. Og så har han lige smadret min finger. Og smadret fingeren. Ja, og nogle gange har jeg rykket med kravbindet og hovedflæk. Og han har bukket dig af, vel at mærke, fordi der har været sadelproblemer, ja, ja. Fordi han har låst i begge ender. Alright. Altså en af de ting, I kan øve jer på i stallen for din skyld, Natalie, det er at have bestemmerdag. Så hver onsdag er det Natalie, der har bestemmerdag. Du bestemmer alt. Og jeg tror, at det er et trygt nok forum at kunne gøre det i. Du kan også praktisere det derhjemme, for eksempel med det dig, der bestemmer. Og ikke den, der hele tiden bare går med og siger, det kan vi godt. Eller... Det gør jeg heller ikke derhjemme. Der bestemmer du? Ja. Der synes bare mine børn. Jeg har to. Og du har en spil mand? Nej, siger han. Undskyld, jeg holder fast. Han siger, det passer ikke. Han siger, i sidste ende, det kan godt være, du sætter regler og rammer, ja, jeg giver mig regler, jeg men giver i sidste mig, ende giver du dig. I'm sorry. Jeg bliver nødt til at være ærlig, Natalie. Ja, det er rigtigt. Så den, nej, det gør du faktisk ikke. Det spørger Cola om, der, hvordan kan man sætte grænser over for dig, fordi at han har også været mishandlet en hel del i sin fortid, så han skal jo helst ikke blive traumatiseret. Og det, han beskriver, der med, du kan sige fra energetisk, fordi han siger, at du er meget enten eller. Mm. Når du elsker, så elsker du. Ja. Og når du bliver vred, så bliver du vred. Jamen, jeg er typen, du kan træde på mig lige indtil den dag, jeg når dertil, hvor jeg siger, ved du hvad, nu er jeg lige glad. Ja. Så kan jeg vende mig om at gå, og så kan du prøve at have fra til månen. Ja, præcis. Og det sådan kan tage mig et år, det kan tage mig 15 år. Men den dag, jeg vender mig om og siger, just too bad, ja. Så vender jeg mig om igen. Men det, han lærer dig, er jo balancen. Fordi der er jo en gråzone, der ikke er sort eller hvid. Men der er en sin fra af, det der, det gider fandme ikke. Mm. Og jeg elsker dig. Så ja. Den der med, hallo, stop. Ja. Og jeg elsker dig. Mm. Og ikke, ej, lad lige være, fordi jeg elsker dig. Altså, giver det mening? Jeg ved, hvad du mener. 100%. At i kærlighed bliver du også grænseløs. Ja. Når du elsker, elsker du også grænseløst. Fuldstændig. Så må man alt med dig, ikke? Ja. Du har alligevel skarpe tænder, siger bare. Ja. Det kan være et eksempel som, at selvfølgelig skal han ikke være låst, og han skal være gennemtjekket. Jeg anbefaler også, at du bruger beamer, når nu det er til rådighed her i stallen, ikke? Ja. For at han er løsnet op hele tiden. Men det kan være noget så simpelt som at sige til ham, i dag så tager vi på tur, og du følger mig. Det kan jeg sagtens. Mm-hmm. Og du følger mig. Så spørger hvordan han. Hvordan går det lige? Et øjeblik. Så siger han, jamen det er du selv udenom, fordi, fordi du lader mig komme op i fart, siger han. Det er, jeg har den 0-100-knap, så det når jeg bliver... Det synes, det er sjovt. Altså, når den er kontrolleret. Præcis, men han kan ikke kontrollere den. Giver det mening? Ja, ja. Så når du selv trykker på startknappen med, fedt mand, lad os give den gas, fedt, lad os give den gas, siger han så. Og så giver han den alt, hvad han har, men så er det lige pludselig, den kammer over. Og det kan han ikke administrere. Så det vil sige, jeg vil gå sådan et par skridt tilbage, Natalie, hvis jeg var dig, og sige, jamen, I kan ikke give den gas i et godt stykke tid, indtil du tryk. Jamen, og det er jo det, der er så... Altså, det der er så åndssvagt, fordi, tak. At på sin vis, hvis vi rider med andre, så rører det mig ikke. Altså overhovedet ikke. Og vi trækker altid til start, fordi jeg har det sådan lidt, han skal altså skridtes varmt på hånd, så han bliver altid gået med, inden vi rider. Og når jeg så sætter mig op, når vi rider alene, når jeg, i det øjeblik, jeg så sat mig op, så siger han bare, skal jeg gå? Så kan vi godt nogle gange være heldige, at så kan vi skridt en tur, hvis vi er heldige.
Og ellers for gang, så er det bare biu. Nå, så står han går ikke frem. Så står han bare stille, eller også så laver han den der, at vi kan godt ride ud af vejen. Og det, vi skal slås, for han bliver med at stoppe. Vi kan ikke rigtig gå frem, men så kommer han så til ham, så går han så frem. Hvis jeg vender om, når vi er ude og rider samme vej tilbage, så slår jeg ham frem. Han beskriver flere ting. Han siger, det er ikke min intention overhovedet at gøre det her med dig. Det skal du vide. Men han beskriver også alt, hvad jeg gør. Det er, hvad det, jeg ser, og det, jeg sanser, og det, jeg føler. Mm. Når det er, at vi går ud, så bliver jeg usikker. Altså, det, der er den manglende fremdrift, er min låsning ved, ned mod højre forben. Så jeg har lige brug for tid. Så giv mig lige tid. Det gør vi altid. Ja. Vi kan snilstå nogle gange 10 minutter på den samme spot. Men det er også, at du ikke hjælper ham. Men at vide, han ved godt, han skal gå frem, men giv mig lige tid. Ja. Så du behøver ikke flere gange at hjælpe ham. Mm. Vel? Du kan bare blive ved med at se retningen med... Og puste ud med ham. Mm. Eventuelt træk vejret ned i bringen, sådan så han også ved, nu hjælper min mor med at løsne mig. Ja. Fordi når du trækker vejret, trækker han vejret. Ikke? Mm. Der, hvor dit fokus går hen, det er der, du kan afspænde ham faktisk. Ja. Det er ret interessant. Man tror, man skal bruge behandlere. Man kan godt gøre noget selv. Jeg healer også tit på ham. Fedt. Og selv op. Du kan rigtig godt selv sende energien derhen. Ikke? Ja. Så beskriver han, at det er rigtig vigtigt, når du skal vende mig hjem, og han skal lave den drejning. At når du drejer ham venstre rundt, så skal du vide, at mit korsled laver jo den sammentrækning, hvor den sætter sig skævt. Og det bliver noget lort. Fordi så har vi jo problemer. Mm. Giver det mening? Hvad vej drejer du ham hjem? Det er jo venstre rundt. Når du ved den vej ud, så er det venstre rundt. Det er det jo egentlig, når vi gør begge veje. Præcis. Ja, så kunne du overveje at dreje ham højre rundt? Det kan vi godt prøve. Så det ikke sker det med korsledet? At der sker den forskubbelse eller rotation på hoften og bækkenet. Og fordi når hans korsled så går en lille smule den vej, så har du balladet, og så starter hele det der. Så det er en smertereaktion. Og det er det, jeg godt ved. Det er en smertereaktion. Det er det, som jeg siger, at jeg er ikke i tvivl om, det er noget, der gør ondt. Jeg er ikke i tvivl om, han ikke gør det. Altså, han gør det ikke for, at jeg skal komme til skade. Okay. Ikke i tvivl om, det er noget, der gør ondt. Jeg er bare sådan... What to do? What the fuck to do? For jeg er træt af at være bange for at sætte mig på den. Det forstår jeg godt. Og ikke have overskud, fordi jeg ved, at i det øjeblik, jeg sætter mig op, jamen enten, så skal jeg bruge en halv time på bare at komme altså op til svinget og tilbage igen. Nogle gange længere. Altså bare ud, ikke? Jeg spørger Cola, hvorfor at han kun har den reaktion med dig, og ikke med... og ikke når der er andre, når jeg er ude på tur med andre. Og så beskriver han, men jeg vil jo ikke ligne en idiot, vel? Altså over for de andre heste. Så det vil sige, at han bider det faktisk i sig. Han har reaktionen alligevel indeni. Mm. Men også hvis de andre rytter. Altså Christines datter på 4,5 rider ham jo skridt, trav og galop selv. Og han gør jo ingenting med hende. Han har jo selv været ham både på banen og i skoven. Kender du ikke det, at det altid er morens løde livet? At man reagerer, at man er lorten. Ja, man reagerer der, hvor der er trygt. Fordi det, han beskriver, han siger, jeg vil aldrig nogensinde gøre hende noget. Nej, han er... Aldrig. Han elsker den pige, men den pige elsker også ham. Så han holder det bare. Og så har I jo også den forstærkning på hinanden, at kropsligt, at du forstærker det, han mærker i forvejen, ikke?